Mine damer og herrer, velkommen tilbage til Mattemus kanal. Dejligt at se jer, dejligt at gider at klikke ind. Til jer, der ikke har set relevant podcast i den her uge, så da vi når hen til fodboldsnakken, og vi faktisk til at kunne kampene igennem og predict, der skulle jeg altså gå, fordi jeg skulle til et fodboldkamp, og vi havde gået lidt over, over deadline-tiden for, hvad vi skulle. Så jeg fik desværre travlt og måtte quit podcasten før tid, og derfor så kom jeg aldrig rigtig med meninger på weekendens kampe, og derfor så tænkte jeg, vi kunne gå dem igennem her sammen i dag, fordi at I kommer til at se et opslag på Instagram, relevant podcast næste, hvis I ikke følger den, hvor I kan se min predictions, men I kan måske heller ikke se noget grundlag for det. Så jeg tænker bare lige, at jeg kunne lave en hyggevideo til jer på Mattemus kanal nu, når vi jo uploader daily resten af april, som jeg har lovet jer derude, og jeg vil gerne holde det. Og så tænkte jeg, at det var oplagt at gøre. Så ved du hvad, lad os springe ind til det. Jeg skal også lige sige, at jeg har ikke forberedt det. Men det kan godt være, at vi kigger lidt, prøver at gå lidt i dybden. I sidste uge, der fik jeg 26 point. Jeg ligger lige nu nummer 131. Korrekt, cirka 50%. Det tager jeg faktisk gerne. Altså, det er halvdelen af kampene. Det er sgu helt okay. Og korrekt resultat, det er cirka hver tiende kamp. Det er også udmærket. Sådan spot on. Nå, match of the week er simpelthen Aston Villa mod Newcastle. Nu prøver jeg lige at kigge, om der er nogen andre, jeg sådan kunne fancy til at være større kampe. Men det er vel sådan meget, meget midteragtigt. Jeg tror, hvis jeg skulle vælge en anden, så havde jeg faktisk valgt at gå med Nottingham Forest United. Mest af alt fordi Nottingham Forest jo kæmper lidt om det her nedrykningsting. Jeg ved ikke, om vi lige kan hurtigt finde noget tabeller, men de kæmper med om noget nedrykning, samtidig med, at United jo stadig kæmper med om det her top 4 race, og de har vist Rashford ude i et par kampe, så hvis jeg havde sat det et sted, så havde jeg sat det på den kamp. Men det er også bare min mening. Aston Villa, som er en af de varme forhold, der netop heller ikke har noget spil til, er på hjemmebane mod Newcastle igen. Jamen, de er jo også en del af top 4 race, så det er jo hvad det er. Men det er jo bare mest af alt Nottingham Forest United. De har jo totalt begge to noget at spille for, så det tror jeg bare har gjort lidt mere excited. Nå, nok om det. Aston Villa er jo også on fire at the moment. Det skal man måske også tage i mente. Jeg har da bare sådan lidt, jeg kan ikke se Newcastle tale lige nu. Jeg føler, at de bare er on a run at the moment, hvor de egentlig bare vinder deres kampe, fordi de bare gerne vil have den her top 4 nu. Og derfor så vælger jeg at gå med en 2-0, og en 2-0 sejr til Newcastle. Det skal også lige siges, jeg har ikke set Joko og Kraus predict der, så jeg aner ikke, hvad de har sagt til nogle af kampene. Så hvis der er noget af det, jeg efterligner eller et eller andet, så sorry på forhold, men jeg har ikke hørt dem. Så springer vi videre til Chelsea-Brighton. Chelsea, det er ikke noget nemt program. Lige fået smæk af Real Madrid på Bernabeu, eller smæk og smæk, men you get what I'm saying. Brighton, der er jo også kæmper med heroppe i top. Hvor fanden har jeg lukket ned for den? Eller hvad fanden er det, der sker? Tabeloversigt, lad os lige kigge på det også. Brighton, der jo også stadig ligger op. Gider den godt og får gav med det her, tak. Brighton, der også ligger op og kæmper med Europa-pladser. Faktisk sammen med Aston Villa. Jeg vidste ikke, Aston Villa lå helt op i top 6. Det er faktisk lidt overrasket. Nå, nok om det. Det gør jo selvfølgelig, den her kamp lidt mere tæt. Chelsea, der jo ikke har super meget spil for længere. Brighton blev snydt i sidste uge mod Tottenham. Det er lidt mere der, mit sådan argument ligger. Jeg synes egentlig, de blev snydt. De skulle i hvert fald minimum have haft en uafgjort med derfra. Og Chelsea, jeg føler bare, det er lidt et struggle. Jeg kan ikke se, at Brighton ikke vinder den her kamp. Jeg tror, det bliver en, lad os sige, en 1-0. 1-0 sejr til Brighton. Lidt tør kamp, det tror jeg, det kommer til at blive. Everton mod Fulham. Sean Dyche, der ligner, han har fået styr på Everton. Jeg tror ikke, de kommer til at rykke ned den her sæson. Fulham, stadig med Mitrovic, selvfølgelig. Ved du hvad? Jeg vælger at gå ballsy og sige 2-1 til Everton. Jeg føler ikke, Fulham er inde i deres bedste form. Jeg føler faktisk, de er lidt i en scoringskrise. Så jeg vil egentlig gerne have sagt, at Fulham ikke kommer til at score mål i den her kamp. Men nu har jeg sagt 2-0 og 1-0 i de to andre kampe, så det gør det lidt tricky for mig. Så vi vælger at gå med 2-1 sejr til Everton. Jeg tror altså, at Sean Dyche, han er i gang i noget lækkert i Everton i hvert fald, der gør, at de bliver i Premier League. Så vi går med en lidt overraskende sejr til Everton. Southampton mod Crystal Palace. Roy Hodgson, der jo ender i en maskine at the moment i Palace. Og Southampton, der virkelig bare ser dødt ud. Jeg har det dog sådan lidt, at det kunne egentlig godt blive meget, meget tør kamp. Jeg vælger at gå med en 1-1. Jeg vælger at gå med en uafgjort i den her kamp. Jeg har ikke så meget at sige til den. Den er lidt wack. Tottenham, Bournemouth.
Jeg kan ikke se andet, end at Tottenham skal gå ud og vinde den her kamp. Den er egentlig ikke meget længere. Jeg tror dog alligevel, jeg vil gå for at trick den lidt. Arsenal blev lidt triggered, eller hvad kalder man det? Det blev lidt tricky mod dem. Og jeg vil faktisk gå med det samme resultat. Jeg vil gå med en 3-2 sejr til Tottenham. Jeg tror, det bliver lidt en kaoskamp. Jeg ved ikke hvorfor. Der er bare et eller andet, der siger det til mig. Og derfor så... Men Tottenham, de trækker stadig det længste strå, trods alt. Så har vi Wolverhampton mod Brentford. Jeg vil faktisk lige gøre sådan her, for at gøre lidt mere fancy. Wolverhampton mod Brentford. Jeg vælger at gå med en 2-2. Lidt igen en vanvidskamp, der må gerne komme mange mål. Den her weekend, der har vi ikke noget imod. Men ikke så meget at sige. Jeg kan ikke se Brentford tabe. Jeg kan ikke se Wolverhampton vinde. Jeg kan ikke se Brentford vinde på banen. Så det bliver en uafgjort. Vil jeg gå med 2-2. City mod Leicester. Leicester med ny manager. Hvad fanden er det nu, han hedder? Gamle Norwich også. Det vilde. Hvad fanden er det, han hedder? Fuck, det kan jeg ikke... Det er meget bad. Meget bad. Har vi ikke lige noget Premier League? Nej, det har vi ikke. Okay, så Premier League. Hvor fanden så er i Premier League? Er det ikke bare Leicester egentlig? Leicester City. Okay. Har de bare ikke noget Leicester? Eller hvad fanden er det, der foregår? Tak. Hvor er det, han er? Der, Dean Smith. Det er selvfølgelig der, han hedder. Han har John Terry også med. Og det hele. Så det er jo meget fancy. Jeg har jo lyst, ikke altså? Og man skal jo også gå balls i nogle steder, skal man ikke? Men det er totalt biased, det ved jeg jo også godt. Jeg kan bare ikke se Leicester gøre det. Jeg kan ikke se Leicester skulle gå hen og vinde den her. Eller altså overhovedet få en uafgjort, hvis det endelig skulle være. De må meget gerne gøre det, men det vil være waste for mig at miste point på den her. Jeg vælger at gå med, at den kunne godt... Jeg vælger at gå med, at Leicester de kom foran. Og man begynder at tænke, what the fuck? What is happening? Men City vinder 2-1. Det er enten det, eller at City vinder 6-0. En af dele. Ja, nu må vi se. West Ham mod Arsenal. West Ham, der også er in the mud at the moment. Arsenal lige kommet fra Anfield, fået et point med derfra. Ikke tabt de sidste 8 Premier League-kampe, tror jeg det er. 7 sejre, 1 uge gjort, hvad jeg lige mindes. Og Arsenal, de skal selvfølgelig bare fortsætte. Altså Arsenal, de har West Ham ude nu. Så har de Southampton hjemme. Og de to kampe, det er bare 6 point. Og det skal det bare være. Og der skal ikke være meget, meget mere sådan i det. Jeg vælger ret comfortable at sige, at den her kamp, den ender 4-1 til Arsenal på udbanen. Hvilket er ret stort sat, men vi er ret gode mod London-holdene i den her sæson. Så derfor så vælger jeg at gå den vej. Arsenal har vundet. Nu skal jeg lige tænke. Vi har vundet alle udebanekampe mod alle London-opgør i den her sæson. Ja, det er netop det, vi har. Så vi vælger at følge statistikkerne og går med en 4-sejr. Nottingham Forest mod United. Det er den, jeg synes, der er lidt interessant, især fordi United er uden Rashford, er jeg ret overbevist om. Til gengæld har de fået Casemiro tilbage. Det er jo dejligt. Men jeg går faktisk med et kryds. Jeg tror, United smider point. Jeg går med en 1-0 sejr. Jeg går med en 1-0 sejr til Nottingham Forest. Der er et eller andet. Jeg ved det godt. Jeg ved det godt. Folk kommer til at have mig for det. Jeg har det bare sådan uden Rashford. Nottingham Forest gode på hjemmebane. Der skal ske nogle overraskelser i det her. Og jeg tror Nottingham Forest, det er dem, der kommer til at lave overraskelsen i den her weekend mod United. Og så må vi se, hvad de kan uden Rashford. Det er selvfølgelig også meget spændende. Sidste kamp på programmet. Leeds mod Liverpool. Liverpool, der måske har fået en lille portion selvtillid af at spille uafgjort med Arsenal. I don't know. I hvert fald at komme fra 2-0 til 2-2 må vel give lidt. Og især, at de havde fortjent at vinde kampen også, må også give lidt til dem. Men det vi også bare har set førhen i sæsonen med Liverpool, det er jo vinde 7-0 mod United og gå hen og tabe til Bournemouth. Så man kan ikke rigtig regne med Liverpool på nogle punkter. Og jeg vælger faktisk at sige, at den her kamp, den ender 2-2. Igen, det vil bare være typisk Liverpool ikke lige at møde op til den her kamp også, ligesom de andre. Men jeg tror, det bliver lidt en vanvidskamp. Luis Diaz er vist også tilbage, så det kunne være, at han lige kommer på scoringstavlen. Men det er mine resultater. Newcastle er snormet sejr, Brighton sejr, Everton sejr, uafgjort, Tottenham sejr, uafgjort, City sejr, Arsenal sejr, Nottingham Forest sejr, og uafgjort i den sidste. Afgive bud, og så snakker vi ikke mere om det. Husk på det, det er mine meninger. Det er en prediction, så ingen kan gøre sig kloge lige nu. Men det var i hvert fald mine predictions. Jeg håber, I nyder en masse Premier League fodbold den her weekend. Og så lad mig være jeres predictions i kommentarfeltet. Smid like, tryk subscribe.
Tak så meget at sige. Daily Uploads på Mandemuskanalen. Vi kan lide det. Vi kan lide det. Nej, okay. Ha' det godt. God weekend og alt det der. Peace out.